en af de hæftninger, jeg selv bruger allermest, når jeg sætter nyt garn til, det er en god gammeldags spytsplejsning. Og ja, det lyder en smule klamt, men det er det faktisk ikke. Når man sådan ligesom tænker over, hvad man ellers bruger sit spyt til, når tungen kysser den, man elsker, lave en morvasker, okay, den er lidt klam, men ellers, så er den altså også rigtig god her i garn. Og en af årsagerne til, at det virker rigtig godt med det her spyt, og det skal ikke være sådan en, der er trukket hele vejen, det skal det ikke, men bare sådan helt almindelig. Man kan faktisk nøjes med, at man bare lige tager sin håndflade, lige rækker tungen ud, lidt ligesom en kat, og bare lige slikker på håndfladen. Mere skal der ikke til. Der skal altså ikke sådan en spytklat til. Men grunden til, at det gør, at det garn, det hænger bedre sammen, og jeg viser lige om lidt præcis, hvordan vi gør det, det er, har jeg lavet mig fortælle af en apoteker. Så det er altså noget, jeg har fået at vide af en strikker, der arbejder på et apotek, som der ved noget om det her. Så det er jo ikke noget, jeg ligesom ved noget om. Så hvis jeg tager fejl, så beklager jeg. Men det virker i hvert fald. Det er, at der er nogle enzymer i spyt, der gør, at når du så laver den her friktion med hænderne her, og enzymerne i spyt, der gør, at det her uld her, det bare hænger bedre sammen. Og hun siger, det er derfor, man ikke bare skal bruge vand. Man kan også lave en sæbevandsopløsning, hvis man nu ikke har spyt. Og så kan man faktisk købe kunstig spyt på apoteket. Så ja, nu vil jeg lige vise, hvordan jeg laver den her spytsplejsning. Sådan helt teoretisk, så siges det, at det bare er 100% uldgarner, man kan spytsplejse. Men jeg kan også godt spytsplejse strømpegarn, som der altså er uld og, hvad hedder det, uld, nylon og så også superwash. Fordi man siger også, at man ikke kan spytsplejse superwashgarner, men det er nu lykkedes for mig et par gange. Det her, det er et 100% rent uldgarn, og jeg har valgt to farver, for at du kan se, hvad der sker. Når enderne de er klippet, så åbner du lige garnet. Sådan her. Det er et firetrådet uldgarn, så derfor så deler du sådan, at der er to tråde, der går til spytsplejsningen, og to tråde, der knækkes fra. Og det er en rigtig god idé at knække dem i stedet for at, hvad hedder det, at klippe dem. Fordi at den der lille ro ende der, den er rigtig god, når man skal splice. Jeg gør det samme herover. Hvis det nu var et femtrådet garn, så har jeg jo bare taget to tråde fra den ene og tre tråde fra den anden. Var det et tretrådet garn, havde jeg taget to tråde fra den ene og en tråde fra den anden. Det er bare sådan så, at garnet får den samme tykkelse igen. For det er det, vi vil. Udover det er super nemt, så det vi vil, det er også, at garnet har den samme tykkelse, at der ikke kommer sådan et kæmpe fartbump henover. For jo tykkere garn du gør det her i, jo større bliver det her fartbump her, og så bliver det at se. Lige her nu, der bliver overgangen jo at se, fordi det er to forskellige farver. Men det vil det ellers ikke rigtigt. Og ja, jeg har havenegl. Jeg beklager. Det er sæson. Jeg har fugtet min hånd lidt, og du kan se her, det er altså ikke en spytklat. Det er bare et lille slik. Og så har jeg lagt garnænderne her hen over hinanden, så de lige går op over spidsen her, hvor jeg knækkede. Og det samme hernede. Og I kan se, at jeg har knækket sådan lidt over en hånds bredde. Og jeg passer handskestørrelse nummer 7, hvis man skulle tænke, hvilken størrelse hånd har du? Og så er det nu, at der skal noget friktion til. Men jeg vender lige, for du kan godt se, at der er ikke plads til, at du kan se det her. Jeg har garnerne her ind mod hinanden, og jeg tager min arm lidt unaturligt højt op, og det er for, at du kan se, hvad der er, der sker. De ligger her, mine to tråde. Jeg starter ud med lige at slikke en gang på hånden. Og ja, enten er man en hund, eller også er man en kattekilling. Så du det? Jeg ruller lige lidt, først forsigtigt, og jeg gør det over hele stykket. Når jeg ligesom synes, jeg ikke kan rulle mere, så fordi der mangler fugt. På en god varm sommerdag, hvor man har strikket længe, og man har sådan fået lidt uldklamme hænder, der behøver man faktisk næsten slet ikke spyt. Der kan det lade sig gøre uden. Jeg starter med sådan ligesom at bare arbejde mig lidt frem og tilbage på mit strik her. Det hænger lidt løst her, kan jeg se. Sådan der. Nu begynder det allerede ligesom at hænge sammen, men det, jeg vil gerne have, det er lidt pænere end det her. Så nu får det noget hurtig friktion og nogle kræfter. Jeg lægger nogle kræfter i her. Sådan der. Og ja, hvis man har de her bingoflapper hernede, mormorarmen, det har jeg, så kan man mærke det lidt i dem. Så jeg tænker, det er meget godt.
en form for træning. Sådan der. Og så får man også lige varmet hænderne op. Og jeg tænker også, det her det er faktisk ret sundt for sine hænder. Lige at slippe strikketøjet og gøre noget andet. Så nu er den lige hernede, har jeg lige lidt, synes jeg. Sådan der. Godt. Nu har jeg den her. Bum, bum, bum. Prøv lige at se, det er lige tykt. Smart, ikke? Og det er super, super let. Jeg vender lige en gang til, så du lige kan få lov til at se, hvordan det ser ud. Prøv nu bare at se her, der er overgangen. Og de ligger her. Og man kan lave sådan en lille test, hvor man bare gør sådan her. Man behøver ikke at hive. For det, der sker nu her lige om lidt, når man strikker med det, det er jo, at man strikker en del masker hen over det her stykke her. Og det vil ikke gå op, fordi jo mere, at det her det bliver brugt og er i brug, og friktionen gør, at det ligesom gnider sig mod hinanden, jo mere filter det sig ind i hinanden. Det, der er vigtigt, det er altså, der må ikke være noget her, der hænger og er løst. Det skal ligesom hænge sammen. Så spytsplejsning, det er en af mine favoritter.